Gider du hjælpe mig med at huske min ørering? Tak. Alle hjælper. Det er helt okay. Vi ved, vi er med på den. Det er godt. Tusind tak. Mange tak. Godmorgen, og det kan vi godt sige for det første gang, vi er her. Mange af jer har siddet her for før, men velkommen til. Tak fordi I er kommet for at høre Sara Blædel og Mads Peder om Opløst. Lad os lige starte med at give jer en hånd, fordi det er søndag. Det er dejligt, dejligt frisk fremmøde. Tak for det. Ja. Og I skal tale, som sagt, om Opløst, som er jeres fælles barn. Inden vi dykker mere ned i det, Mads, du er blevet bedt om at sætte scenen og fortælle os lidt om Opløst til dem, der ikke har læst. Ja, altså Opløst foregår i Tommerup på Fyn, hvor jeg også kommer fra, og den begynder med, at der er en yngre mor, der har to børn. Hun forsvinder på vej hjem fra træning om morgenen, og så sker der ikke så meget lige med det, men så hendes mand begynder selvfølgelig at blive bekymret, og sagen vokser lidt for ham, og han opsøger politiet, men det er selvfølgelig lidt for tidligt. Så forsvinder der en ny person, og stille og roligt begynder den her angst at sprede sig i Tommerup og i omegnen, fordi hvad sker der med de her mennesker, og forsvinder der flere? Og det gør der. Og det gør der, og det vi egentlig gør, det er, at vi lader simpelthen folk stille og roligt forsvinde fra Masses hjemby, fordi ikke alene så har vi bare sat krimien på Fyn. Den foregår i Tommerup, hvor Mads han er født og opvokset. Og det er rigtigt nok, du siger, hun forsvinder der efter sin morgentræning, og der er cirka, det er nemlig ikke på vej hjem, det er på vej over på sit arbejde på skolen, og der er meget, meget kort afstand over til skolen fra sportshallen. Ja. Så der er ikke ret mange steder i virkeligheden, hun kan forsvinde, og derfor så er det, at manden han også er ret sikker på, at det må være sket hende noget. Og det der med at ramme uhyggen ned i et lille bitte samfund, hvor der er, hvor alle faktisk kender alle, og der ikke er så mange muligheder for at forsvinde, hvis der altså ikke er sket en forbrydelse, det har vi udnyttet os groft af. Men inden I kom så langt, så var der jo en idé, og der giver det også god mening, det er dig, der fortæller om det, fordi hvor kom den idé fra oprindeligt? Jamen altså, man kan sige, altså bogen er jo lavet i fællesskaber, vi har brugt masser af tid på det, og der er blevet lavet meget om, men den allerførste grundidé, den fik jeg hjemme i min have, hvor jeg tænkte, jeg kunne godt tænke mig at prøve at finde på et eller andet, der virkelig er uhyggeligt, så jeg næsten selv bliver skræmt af det også helst. Og jeg fik egentlig også en idé, som jeg synes selv var næsten for uhyggelig. men det var også en idé, som jeg synes krævede et hoved mere end mit eget, for det skulle blive en rigtig god krimi. Og så kontaktede jeg Sara, og hun havde så dagen før et andet sted sagt, at hun aldrig ville skrive sammen med nogen. Men det vidste jeg ikke, naturligvis. Så jeg skrev bare glad og frejdigt, og det endte jo så faktisk med, at det blev til en bog. Kendte de hinanden i forvejen, siden du rettede henvendelse til Sara? Nej, vi havde mødt hinanden få gange. Altså, havde selvfølgelig talt sammen og nikket sammen. Vi havde mødt hinanden her på krimimæssen. Ja, og forlaget og sådan, men vi kendte ikke hinanden. Nej, faktisk overhovedet ikke. Vi kendte overhovedet ikke hinanden. Og jeg synes bare tanken, når du går og fortæller, jeg elsker det der, Mads han bor altså i Tommerup, som for jer, der ikke kender Tommerup, ikke er nogen sindssygt stor by, vel? Og så har han et pænt hus, der er sådan set, i og for sig overhovedet ikke noget galt med huset, der er heller ikke noget som helst galt med haven. Og jeg elsker tanken om, at du går rundt derude i haven og skræmmer livet af dig selv. Det giver bare på en eller anden måde virkelig, virkelig god mening. Okay, så er det kraftigt stejle mig også uhyggeligt. Yeah. Mellem rhododendron og jeg ved ikke hvad. Yeah. Og så i øvrigt, så var det her jo altså i januar, du skrev. Og faktum er, at jeg havde siddet i sådan et internationalt krimipanel 5. januar. Og netop lige præcis været meget, meget, det kender I jo godt. Man har et standpunkt, så man tager et nyt, ikke? Altså fuldstændig hårdt bare siger, jeg skal overhovedet ikke skrive med nogen. Fordi alt det der med at skrive og bygge idéer op, der synes jeg, at hele festen og hele fornøjelsen, det er, når der er noget, der begynder at spire ind i hovedet. Og man begynder at blive nysgerrig. Og man begynder at kunne se det for sig, og man begynder at tænke, jamen i hvilken retning, og hvordan skulle det være sket, at man leger? Altså, det er lidt ligesom at lege med dukker, ikke? Så kommer denne her gående huk af med hovedet, så lever du ikke med. Hvem var det, der gjorde det? Altså, det er måske ikke helt sådan, jeg gør. Men alligevel. Så det der med at lege, det foregår for mig rigtig, rigtig meget inde i mit hoved.
Så tanken om at gøre det med en anden, hvor der pludselig kunne komme nogen hen fra Fyn og sige, ej nej, sådan skal det ikke være, det skal være sådan, som jeg siger, det synes jeg måtte være rædselsfuldt. Men så var det jo, at Mads han havde denne her idé til Opløst, som gjorde mig nysgerrig. Og så tænkte jeg, ah, man kunne lige kigge ned i det. Så 5. januar, nej, jeg skal aldrig skrive med nogen. 6. januar skriver Mads til mig. 7. januar, der sætter jeg mig på en flyver og flyver på ferie. Og der har man jo virkelig god tid til at tænke sig om, ikke? Og så var der noget med det der med, der forsvinder en dag for dag. Det er jo bare skidespændende. Og så tænker jeg, lad os se på det. Lad os se på det, Mads. Så gjorde vi det. Og så lukkede Danmark ned. Ja, vi nåede lige at se lidt på det. Og, ja. Så blev der corona. Ja. Men så er der også noget med, at ja, du havde den oprindelige idé og en tanke om noget plot. Var det så også det, som vi kan se i Opløst i dag? Det må vi hellere lade Mads svare på. Ja, jamen det er fordi, at Sara skulle jo på ferie og havde egentlig vist lidt interesse, ikke? Og så tænker jeg, jamen så laver jeg et stort plot. Og det her, jeg har en tendens til at lave lidt for stort plot. Du har også et spisebord til 35 personer. Ja, 25 eller sådan noget i hvert fald. Nå, okay, men der kan godt ligge et plot, hvis man lægger det i to rækker. Og så lavede jeg det plot, og det synes jeg egentlig også var et fantastisk plot. Men så kom Sara på besøg med sådan en stak af forskellige farvede kartonkort og kuglepinde. Og så var det ikke så længe før, at det plot havde andre farver end dem, jeg havde lagt op, kan man sige. Men altså, grundideen var der jo ikke, men der blev lavet meget om. Men det var også det, der var meningen. Altså, hvis ikke det var det, der skulle ske, så havde det været dumt at skrive til dig. Ikke? Så det var jo tanken, at der skulle komme noget nyt ud af det, når vi brugte begge vores... hoder, men så er der jo også det, at ja, fordi tanken er selvfølgelig, at vi skulle jo begge to være inde i den her historie. Det skulle jo være vores historie. Det skal jo ikke være den ene af os, der har en historie, og så skal den anden bare være lidt fyldt på det. Så tanken var jo netop, at vi skulle bruge det fra historien og fra Mads' grundplot, som vi synes var interessant og var mest spændende, og som vi synes, vi kunne bygge videre på. Og det skal ikke lyde som om, at det her det er noget, vi bare lige har gjort over 3 uger i marts, da Danmark var lukket ned første gang. Det gjorde vi ikke. Altså, vi har brugt 1,5 år på det, og vi har ved Gud været mange runder omkring. Og vi har skrevet meget, og vi har slettet meget, og vi har fundet en form. Vi har også fundet den form, som fungerer for os at skrive sammen i. Og så har vi begge to været meget opmærksomme på, at det her det skulle være en krimi, som var, altså, som var sådan forholdsvis oppe i et højt tempo. Det var det, vi gerne ville. Og det skulle jo ikke være en gentagelse. For mig skulle det jo ikke være en gentagelse af en Louise Rick-krimi. Så kunne jeg lige så godt skrive den over i en Louise Rick-regi. Det skulle være noget andet. Og for dig skulle det ikke være en fortsættelse af Grønlandskrimierne, fordi så kunne du bare være fortsat med det. Ja, det er sandt. Så det var jo en fælles tone, vi gerne ville finde, og en fælles stil, vi gerne ville få frem. Ja. Jeg synes, jeg har set på et tidspunkt, I taler om, der er ikke én sætning, I ikke begge to har været ind over. Der er i hvert fald ikke et afsnit. Nej. Altså du ved ikke engang, vi taler ikke engang en dag eller kapitel, men altså sådan et afsnit, det har vi begge to skrevet ind over. Ja. Og jeg tænkte, kan man det? Altså, det var faktisk en af mine grundtanker. Det var, hvordan skal vi kunne skrive det sammen? Hvordan gør man? Fordi det er i hvert fald sådan for mig, at når jeg sætter mig til at skrive, så har jeg researchet en hel masse. Jeg har bygget mit plot op, og jeg er egentlig meget på hjemmebane i, hvad det er, jeg skal i gang med at fortælle. Og så sætter jeg, så ligesom om en film sætter i gang ind i mit hoved, og så kører det. Og så tænker jeg, hvordan skal vi kunne gøre det sammen? Og det må være, det er selvfølgelig den helt store prøve, hvis sådan et samarbejde skal kunne fungere. Men der har vi altså fundet ud af, at det synes jeg virkelig, virkelig, virkelig har fungeret godt. Og været utrolig meget sjovere, end jeg troede. Det der med, at man kommer med, altså der kommer en grundtekst fra en af os, og så kan den anden skrive på. Og så kan man ligesom skrive det frem og tilbage. Og så nogle gange, så har vi jo, eller vi hver eneste gang, vi har talt virkelig meget om, hvad der skulle i det. Og talt det op og snakket og haft det skide sjovt med det, ikke? Altså snakket, så kunne vi forestille os sådan og sådan og sådan, og så har vi så skrevet. Og så nogle gange, når man så får sådan en tekst, som vi jo faktisk virkelig har talt godt og grundigt igennem, og Mads så for eksempel har skrevet, så tænker jeg, hold kæft, hvor er det godt set. Det kunne jeg slet ikke være kommet på, så det var ikke kommet ud på den måde, hvis det var mig, der havde startet det der stykke. Og så går den frem og tilbage. I får det bedste fra begge verden. Det har i hvert fald været virkelig, virkelig sjovt. Vi må meget gerne lige fortælle lidt om jeres hovedpersoner, for vi møder jo et nyt makkerpar her. Ja. Mads, den griber du. Jamen, det kan jeg da godt prøve. Altså, det er Liam Stark, og det er Torp, som begge to er efterforskere ved politiet i Odense. Og altså, hvad skal man næsten sige om dem? Det er fordi,
Jamen, skal vi ikke bare starte med at sige, at det har sgu været lidt op ad bakken med dig til at starte? Jo, det var det muligvis nok, og det er derfor, det er måske lidt svært for mig lige at fortælle om, fordi jeg havde jo den her tanke om den her fantastiske politikrimi, men da jeg lavede det første oplæg på hele det der spisebord, der var der faktisk ikke rigtig nogen politifolk i det. Det var et lille bitte problem i en politikrimi, vil jeg bare lige. Bare lige et lille indskudt bemærkning. Ja, og altså, der fik jeg lidt nogle aha-oplevelser, ikke? Da det var, du så kom og sagde, jamen, altså, der skal være nogle politifolk, og du er nødt til at finde nogle politifolk, du er nødt til at lave noget research, vi skal jo have det her til at være ægte. Nå, ja, det er da også rigtigt. Politikrimi, politifolk, det er god pointe. Det hænger meget godt sammen, ikke? Ja. Det hænger meget godt sammen på en eller anden måde. Og det hænger også meget godt sammen. Forbrydelse sker, politi tilkaldes, noget skal opklares. Vi mangler bare lige det der politi tilkaldes. Men det var faktisk også virkelig sjovt, fordi du havde, må jeg sige det? Jeg havde en vis modvilje imod rigtigt politiarbejde, ikke? Du tænkte, babu, nu kommer politiet. Så er det overstået. Klokken er mange, du er taget til fange. Ja. Det var sgu lidt din tilgang til det, ikke? Jo, det kan man godt sige. Jeg havde måske fokus på noget andet. Men så sker der gudskelov. Altså gudskelov sker der det med Mads. At hvis man så går lidt til ham og siger, ah, Mads, den der klokken er mange, det går sgu ikke. Vi er nødt til at vide, hvad skete der så fra, at man ringer, og de bliver faktisk fanget. Men der var du altså god til at så tage den på dig, og så beslutte dig for, at så skulle vi vide noget om politiarbejde. Jeg ved jo for sig godt noget om politiarbejde, men det kræver lidt, at den anden part også ved noget om politiarbejde. Og så gik du all in. Lad os bare sige det, all in, sådan så vi nåede et stykke ind, eller et pænt stykke ind i processen, hvor du havde en slags personligheds... spaltning. Altså, jeg var næsten klar til at køre ind til Odense Politi om morgenen, vil jeg sige. Ja. Og møde på arbejde. Vældig, vældig tæt på, at du ikke underskrev dig lige om Stark. Og det sjove var, at du kender jo for eksempel også Liams forældre vældig, vældig godt. Ja. Og du kender hans livretter vældig, vældig. Altså, det blev så meget ind i kroppen på Liam Stark, at man så pludselig var gået fra den ene yderlighed til den anden, så måtte hive ham lidt ud igen. Det synes jeg gik rigtig godt, og det kunne jeg virkelig, virkelig godt lide. Det var virkelig, virkelig sjovt. Var det bare lysten til researchen, der drev dig der? Jamen, altså, jeg fik faktisk lyst til at være Liam Stark, synes jeg. Jeg har lyst til at prøve at have det arbejde og lave de ting og opklare forbrydelser. Ikke? Altså, det er fantastisk arbejde, utrolig fascinerende. Og altså, den person, som vi har brugt, har siddet i 20 år og opklaret mor på Fyn. Ikke? Altså, det er jo et eller andet sted, det har jeg ikke tænkt så meget over, men det er jo et fantastisk arbejde at have. Altså, at bruge sin tid på at opklare nogle forbrydelser, ikke? Altså at hjælpe. Det var bare, jo, det er spændende arbejde. Det var faktisk meget spændende, da du først ligesom kom ud over kanten, utrolig ikke? Utrolig meget, ja. Er du... Jeg er overhovedet... Ja, det skal jeg også. Og der er jo ikke skygger af noget som... irriterende, hvis man har en grund til at være det. Og det har vi faktisk også arbejdet en del med. Så er der, vil jeg lige sige en anden ting om vores hovedpersoner, at de er begge to over 50, hvilket jeg synes er et kæmpe hæge til os. Altså til os selv, fra os selv. Det er ikke fordi, I skal hæge på det. Men der er bare nogle erfaringer, man tager med sig jo op igennem et karriereliv. Og der er jo... mange af os, utrolig mange af os, der har prøvet det der med at være på en arbejdsplads, eller have et erhverv, og det kan være hvad som helst, vi laver. Og så er der jo nogle yngre upcoming, der gerne i virkeligheden vil kunne det samme, som man selv kan, og så vil de bare gerne kunne det i løbet af 25 minutter, uden overhovedet at byde ind med noget som helst. Det er tip-top, hvis man kan det. Bare sidde på toppen fra starten, uden rigtig at yde noget. Og man gider i øvrigt heller ikke rigtigt at være den, som skal sidde og sortere kartotekskort og tjekke. Altså alt det kedelige, som vi andre jo også har gjort. Ikke? Og man bliver så træt. Man bliver så uendeligt træt. Altså fordi man tænker, så slap dog af, det skal nok blive din tur. Men gør lige et eller andet. Jamen der er sgu da en, der kan genkende det. Det kan jeg da gøre. Man bliver uendeligt træt af det. Og det gør det jeg også med de unge betjente inde i Odense. Fordi det er dødssygt. Altså så byd ind med et eller andet, gør et eller andet, gå ud og tage nogle patruljer, yd noget, så skal du nok nå dertil. Og det vidste jeg godt, at jeg havde lyst til at fortælle. Og derfor så er jeg en lille bitte smule irriterende til at starte med, men det vender. Fordi vi er jo skønne og søde og enormt overbærende, og vi kan jo også godt se, hvis folk så faktisk stepper op og gør noget. Ja. Da jeg var helt ung og i tjenerlærer, jeg er udlært tjener,
inden for Hotel Plaza, og jeg var altså kun 17 år, da jeg kom i lære, ikke? Og altså helt grøn bag ørerne, og var slet ikke vant til, at folk de talte hårdt til mig eller noget som helst. Og da Svend Åge, han var ligesom overtjeneren der, det har ikke en skid med vores historie at gøre. Nu fortæller jeg bare lige. Fortæller det bare lige. Fordi jeg kom så ind der med morgentoget, som landede ind på hovedbanen klokken 6:30 om morgenen og skulle være omklædt i restauranten klokken 7. Og der fik jeg bare at vide, det hedder ja, nej eller ret mig i røven. Og det betyder bare kort sagt, har du forstået det, har du ikke forstået det, eller er du skide ligeglad. Og den har det jeg også en lille smule. Den har hun en lille smule. Ja, jeg kan meget godt lide den. Jeg kunne overhovedet ikke lide den dengang. Nu kan jeg ret godt lide den. Ja, men man kommer til at holde dejligt af det, ja, det i hvert fald. Ja. Måske ikke af ham der, din headboss. Men jo, jeg kom til at holde helt vildt meget af ham. Der gik lige 3-4 år, før jeg kunne se det. Okay. Ja. Tilbage til opløst. Ja, nu spurgte du jo om ja, det. Men det var spændende. Hvad for nogle temaer har I arbejdet med her i bogen? Er der noget særligt, Mads, der springer i? Jamen, jeg synes, at der er flere. Altså, vi har jo arbejdet meget med, så vi kan vel godt sige, at vi har arbejdet med angst. Altså, den her fornemmelse af, hvordan det føles. Og, altså, det er Tommerup er lille, og det er blevet antydet nogle gange, og der bor et par tusind mennesker, så det er ikke så mange. Og så den her fornemmelse af, hvis der begynder at forsvinde mennesker, så opstår der ret hurtigt en angst i det lille samfund. Fordi hvis der forsvinder en, okay, det er hvad der sker, ikke? Og hvis der forsvinder to, så lige pludselig så er der kun 1.998 tilbage, ikke? Så tænker man, jamen, hvem er den næste, og hvem er den næste? Og så begynder at være bekymret for sine børn og sin familie. Og, altså, man tænker meget over det her med, hvem er den næste, der forsvinder, og hvor forsvinder de hen? Hvad sker der med dem? Og pludselig, at vi ved ikke rigtigt i det starten af den her bog, om det overhovedet er en forbrydelse, men vi ved, at de er væk. Så der opstår sådan en angst, og det er også noget, altså det er noget, som der sker i små byer. Det har jeg også prøvet i Tommerup. Altså det kommer forholdsvis hurtigt, når der er så få mennesker, at man bliver bange for, hvad det er, der kommer ud fra og ændrer på byen. Har det ændret på, på Tommerup at have skrevet bogen her? Altså, kan du mærke uhyggen, der? Ja, de har bygget et hegn rundt om byen. Nej, dog ikke. Nej, det tror jeg ikke, men der er jo... Jeg tror næsten alle fra Tommerup har skrevet til mig og sagt et eller andet efterhånden, ikke? Så, ja. Og de fleste synes jo, det er skægt, at den foregår der. Du havde sådan en sjov betragtning om Mads og hans forhold til Tommerup. Men jeg vil bare lige supplere med, for det er fuldstændig rigtigt. Det er en af de ting, vi har brugt meget. Altså, det er at skrive på frygten. Fordi når frygten rammer ned et lille samfund, så rammer den tungt. Ikke? Og så berører det mange. Altså alle på en eller anden måde kender nogen, eller er selv berørt, eller er selv. Så den der angst, den kommer jo enormt hurtigt ind i stuerne. Mm. Og jeg synes også, at vi har gjort det, takket være Mads, som jo kender alle der. Og hilser på alle, når vi er i... Stadigvæk. Ja, det er sådan, til stor undren for mig. Fordi jeg kan ikke rigtig forstå, at du kan bevæge dig rundt i byen uden... og være en lille smule nervøs for, hvad folk de tænker. Nu viser det sig så altså, gudskelov også, at du ikke kan komme hos mekanikeren mere. Og jo. Det kan I og for sig godt forstå. Ja, altså vi havde... Han var vi ikke så søde ved. Nej, vi var ikke søde ved mekanikeren, han er ellers flink. Og jeg havde en lille episode, det må snart være forrige uge, hvor jeg var nede og hente min bil, og han kigger på mig og siger, min kone har jo læst bogen. Og så talte vi ikke mere om det. men jeg forstod jeg godt, hvad det betød et eller andet sted. Men det sjove er bare, og det har vi talt om før, det sjove er bare, når man bruger folk, som jo ikke er en til en folk, men som fordi man bor i det der lille samfund. Jeg kommer jo fra Valsø, som er 5.000, så det er jo dobbelt op af Tommerup, ikke? Slet ikke sammenlignet. Metropolis. Ja, mere. og så bruger de her folk, som vi jo genkender, og som har jo haft en eller anden indflydelse på os på en eller anden sted og vis, så tænker man, uha, det kan godt blive lidt akavet at møde dem, men det sker jo virkelig, virkelig tit, at de bare slår ind på skuldrene og siger, hold kæft, hvor er det godt set det der, det minder fuldstændig om ham der, ham der, jeg kan lige genkende det, og vi ved jo godt, at det er nøjagtigt den person, vi har skrevet om. Men som regel ser folk det ikke selv. Nej. Bortset fra mekanikeren. Ja. Og måske også den gamle købmand, og så er der også hende nede i brusen og bageren, og dem derovre i træningscenteret. Og så kan der også godt være dem på skolen, tænker jeg måske også. Ja, jo. Hvordan har hele kite? Der er nogen fra skolen, der har skrevet og været lidt bekymret, kan man sige. Og... Så vi har været omkring, lad os sige det sådan. Vi har været omkring. Hvis jeres bog, der er mange, der ikke har læst den. Den ender ret... Den ender ret dramatisk. Kan I fortælle lidt om jeres tanker om at slutte? Vi vil være utrolig påpasselige nu, bare roligt. Vi kommer ikke til at spoile noget. Det er også derfor, vi ikke går mere ind i handlingen. Fordi man kommer enormt nemt til at sige for meget, så der er noget, der bliver ødelagt. Men ja, den har vel i grunden en lidt heftig afslutning. Ja,
Og det har vi talt meget om. Ja. Fordi vi har jo begge to en hel del bøger bag os. Så vi har selvfølgelig gjort os overvejelser omkring, hvad det er for en type afslutning, vi gerne vil have. Og man kan jo vælge, at når man når hen i bogens slutning, at man så bruger en 10-15 sider på at forklare, hvad fanden det egentlig var, der skete på de øvrige 350 sider. Det synes vi ikke. Vi vil egentlig hellere have, at folk forstår, hvad det var, der skete på de der 350 sider, og så selv kan danne sig en konklusion i slutningen. Ikke? Så vi har besluttet, at den slutter præcis der, hvor den skal slutte. Den slutter med et brag, og som læser, synes jeg, man sad med. Det er godt. Bankende hjerte. Det var også det, vi gerne ville have. Ja, det lykkedes I rigtig godt med. Hvad med flere bøger? Kommer vi til at se mere til DR Liam? Ja, Mads, den synes jeg, du tager. Jamen, det gør vi jo. Altså, ja. Det er sådan, at vi har ikke besluttet på forkant, hvad vi præcis vil. Altså, vi skriver jo på lysten. Det er jo ikke sådan, at der er nogen, der har konstrueret denne her sammensætning. Det tror jeg også, I har forstået med, at man kunne jo godt ellers vælge at sætte nogen sammen og tænke, det her kunne der måske komme noget interessant ud af. For eksempel ham der, den forholdsvis stille Fynbo, og så hende der, den virkelig ikke særlig stille københavner. Hvad kunne der komme ud af det? Men Opløst er skrevet på en kæmpe lyst til at fortælle lige nøjagtigt denne her historie. Og en lyst til at se, om vi overhovedet kunne forløse en krimi sammen. Og så er vi blevet ret vilde med Dea og Liam. Det er det sgu. Vi er blevet ret vilde med og med hele det der set op på Fyn. Og har også fået en idé til, hvad der kan være den næste. Så hvem ved? Sandsynligvis så er vi i gang med så at sætte gryde over kog. Ikke? Ja. Spændende. Spændende, spændende. Hvad er der en lille quiz, jeg tog imellem? Er der det? Ja. Ja. Hvem af jer er bedst til at få idéer? Det er Mads. Men de fandt mig ikke alle sammen virkelig lige gode. Det er ikke rigtigt. Jo, det er det da, men det er jo lidt ligesom hvis man laver creme brulee eller sådan noget, så lykkes det heller ikke hver gang. Men altså, bare der er nogen skud ind imellem, der virker, det er der. Ja, det må man sige. Nå, hvem er bedst til det bestialske? Det er Mads. Ja. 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 Jamen, jeg benægter det ikke. Jeg ved ikke hvorfor. Yep. Nå, det er den have, det ved jeg da godt hvorfor. Det er da fordi, du tuller rundt i den have, ja, og bruger alt for meget tid. Det er forfærdeligt. Det er en grum have. Nå, og hvem af jer er bedst til at skrive dialog? Det må være Sara. Det er nok mig, det er fordi, jeg kværner hele tiden. Uafhængigt. Konstant. Så det, jeg ikke når at få ud af min egen mund, det kører rundt ind i mit hoved. Så kan jeg lige så godt få det på papir. Er det ikke rigtigt? Det er sandt. Er det og når du så har fået det på papir, hvem er så bedst til at foreslå en lille vinpause? Ja. Vinpause? Østers. Nej, altså du kunne have sagt slik eller chokolade. Ja, slikpause. Jeg har bare hørt noget fra en vis redaktør, som også er her. Ikke mens vi arbejder. Mens vi arbejder? Gud, nu er jeg helt paf. Nå, men det kan være, okay. I skal til at indføre det så. Nå, men skal det? Ej, chokolade er vist godt. Du skulle helt stille, sorry. Det havde været sjovt. Det er sikkert mig. Nej, det er det faktisk ikke. Altså, vi er frygtelig gode til chokoladepauser. Ja, der er nogle gange, når vi... Der er nogle gange her, fordi vi jo har... Fordi jeg bor på Fyn, og jeg bor i København, og så har vi jo zoomet. Nu er vi jo blevet så gode til det der Zoom og Teams, halløj. Så når vi snakker i timevis, så bliver vi enige om lige at holde en pause, så skal vi ud og se, om vi har noget slik i de respektive slikskuffer. Og hvem er det, der har mest slik så? Ej, det tror jeg sgu, vi lige går. Ja, ja, og det er ikke fordi, vi har for lidt. Nej, kan man sige. Det er ikke fordi, vi har for lidt. Jeg har set dit slik, Mads. Du spiser ulækker slik, men det smager godt. Jeg har måske lidt mere sofistikeret slik end Mads. Men det er fordi, det svinger lidt. Jeg kan tale om det. Og politiarbejdet har vi været inde på. Altså, det er klart, Sara, der er bedst til det. Det gør Ove Dahl, og han står lige derovre. Hvad vil du sige, Sara, har været det bedste ved at skrive med Mads? Jamen, det har det helt klart været den der måde, vi har kunnet skrive ind over hinanden på og snakke på og få det frem. Og også, og det mener jeg virkelig, og det skal jeg faktisk ikke opfattes som noget, der er sjovt, også evnen til at acceptere, at man kommer og splitter en grundidé ad. Fordi det er jo tit det der, når det er grundidéen, man selv står for, så er det jo et hjertebarn. Ikke? Og det har du virkelig, virkelig været god til. Altså at gå med ind i, at det var noget, der skulle skabes sammen. Jamen bestemt, men det er sådan er generelt. Altså jeg bliver ikke så...
Jeg bliver så ked af det, hvis min idé er kasseret. Jamen, der er jo også virkelig mange idéer at tage af. Ja, det er sandt. Det er sandt. Men det er, fordi, I har fortalt en historie om noget med noget surfbræt på et tidspunkt. Jamen, det er fordi, det var fandme en dårlig idé, Mads. Nå, men lad nu bare meget forklare, hvorfor. Fordi jeg vil gerne have, at ting skal kunne ske. Ikke nødvendigvis, altså det skal ikke være sådan, at det skal kunne ske i virkeligheden, men folk, det skal kunne give mening, at det sker. Altså det skal ikke bare være fuldstændig ind fra højre, så sker der et eller andet helt skørt. Og så i denne her opløst, så jeg kan jo naturligvis overhovedet ikke nævne, hvor og hvem og hvordan og sådan noget, men så pludselig så er der en karakter, som skal surfe fra en lille ø og ind til Svendborg. Jeg ved ikke, hvor langt der er. Der er garanteret drøn langt. Var det ikke sådan noget? Nej, det er jo... Ja. Men det korte og det lange, det er, at jeg sagde til Mads, han kan sgu da ikke surfe. Jo, siger Mads, det kan han godt. Altså, hvor ved du fra, han kan surfe? Det er ligesom med det der med... Kan surfe. Jeg kan sgu da ikke surfe, for eksempel. Nej, men så kan man... Det er jo en bog, så har han nok lært det. Det hedder Out of Character. Jamen, det gik jeg også med til meget hurtigt. Ja, det gjorde du altså, for det var en helt gakket idé. Altså, at den her vind- og vejrforhold, kan han overhovedet komme i land? Hvor fanden har han det surfbræt fra? Der er jo meget, man skal tage højde for, hvis man pludselig skal sende folk ud at surfe. Det kan man ikke bare, Mads. Nej, men der var jeg heller ikke helt kommet til det der med at være tro mod virkeligheden endnu. Nej, det må man ikke. Så det var lidt... Jeg tænker jo bare, selvfølgelig har han et surfbræt i bilen, og så blæser det den vej, som man har brug for. Har han overhovedet bil, bliver jeg så nødt til at spørge om? Ja. Og så er du kigget på mig, præcis som han kiggede på mig. Som om, hey, er der overhovedet... Hvad mener du? Hvorfor siger vi det? Ja, hvorfor siger vi det? Hvad har været det bedste ved at skrive med Sara? Jamen, det har næsten været det her, faktisk. Jamen, altså, ikke at vi sidder her, men den her måde at tale på. Altså, det her med, at altså, der har selvfølgelig, det har taget lang tid at lave bogen, det har det, men vi har haft de her lange faser, hvor bogen er blevet levende, og det har været pingpong, og vi har råbt hurra i telefonen, fordi vi fik nogle idéer fælles, som virkede, ikke? Og det har jo været fantastisk, og så har det jo været godt det her med, at bogen faktisk har vundet det, som jeg havde håbet fra starten af. Altså, så det er jo faktisk lykkedes. Og jeg tror, i starten, da vi var ude, der fik vi at vide af bogblokker, at de kunne ikke se nogen af os isoleret i bogen. Det lignede en fælles stemme, og det er jo også utroligt vellykket, ikke? Så det, at det lykkedes, og det, at det har været så skægt at lave, også da vi nærmede os afslutningen, der var virkelig nogle gode samtaler, ikke? Altså, hvor det sådan gik op i en højere enhed, det hele. Så. Vi begyndte at tænke i de samme spor, ikke? Og det har virkelig, virkelig været sjovt. Ja. Og bogen har jo fået sindssygt flotte anmeldelser og en fantastisk modtagelse hos læserne. Jeg kan kun anbefale, at man læser den, og jeg vil også anbefale, at man køber den og får den signeret over på Politikens Forlag Stand over i magasinet. Og så for nu, tusind tak til jer begge to for jeres tid, og tak for en dejlig bog. Tak, og tak til jer.